Nå, Stig. Hvordan er det gået siden operationen? Det er jo faktisk ikke, det er ikke gået så godt, synes jeg ikke. Altså, jeg har været sygemeldt, og så har jeg haft smerter, og jeg har faktisk også været til vagtlægen. Nå, det lyder da ikke særlig godt. Ja. Jeg tænker, at vi skal prøve at gå lidt mere i dybden med dine smerter. Og hvis du kunne prøve at uddybe dem, altså hvor du har ondt, og hvordan dine smerter de føles. Jamen altså, jeg synes, når det begynder at gå ondt, så begynder det at stikke ved mit bryst, og det begynder også sådan at summe lidt ud i min arm, og Ja. jeg synes faktisk også, det begynder at stramme lidt op i min hals. Mm-hmm. Hvornår oplever du dine smerter? Jamen altså, for eksempel så var jeg her forleden ude at gå en tur med Annette, og så der gik ikke så lang tid, og så kunne jeg lige pludselig bare mærke, at det begyndte. Så måtte vi jo gå hjem igen. Ja. Og så også bare, altså, når jeg skal lave et eller andet derhjemme. Så dine smerter er ikke konstante? Ej, det vil jeg nok ikke sige. Nej. Okay. Hvis du nu skulle prøve at vurdere din smerte på en skala fra 1 til 10, hvor du måske vurderer din aller værste smerter, hvor vil du så ligge henne? Og det gør godt nok ondt, synes jeg. Altså, det er jo nok en 7-8. Hold op. Ja, det kan jeg da godt se. Er der noget, der hjælper på dine smerter? Jamen altså, jeg har haft lavet sådan nogle vejrtrækningsøvelser. Dem synes jeg egentlig hjælper lidt. Og ellers er det jo det med at så sætte mig ned lige i stolen og slappe af. Det hjælper også. Ja. Er der andet, der ellers hjælper på det, udover vejrtrækningsøvelser og måske lige at få lidt ro på? Nej, okay. Er der nogle ting, der forværrer dine smerter? Jamen altså, det er jo det, når jeg laver noget aktivt, og så egentlig også, når Annette hun er ude og lave et eller andet, eller hente ind, eller sådan noget, så synes jeg, så gør det mere ondt, synes jeg. Så. Ja. Hvordan kan det være, at du tror, du får værre smerte ved at være alene? Jeg bekymrer mig jo. Altså, jeg er da bange for, at det sker igen. Ja. Det var da ikke en sjov oplevelse. Nej, altså. det kan jeg godt forstå. Altså, de bekymringer, du har haft der, har du fået talt med nogen omkring dem? Måske fået talt med Annette? Nej, Annette, hun skal da godt nok ikke belemres med de problemer. Nej. Hun har haft nok at tænke på i hele det her. Så. Jeg synes, vi skal prøve at få målt dit blodtryk igen. Det kunne jeg godt lige tænke mig. Henter lige apparatet.